integration en umulighed? Det er spørgsmålet, vi rejser her i dag. Mit navn er Mads Kastenskjold, TV International, og jeg har allieret mig med en nydansker. Kan du ikke prøve at introducere dig selv? Jo, jeg hedder Abdallah Rashid, og jeg er skuespiller. Abdallah, er det rigtigt udtalt? Ja, Abdallah, ja. Abdallah. Kunne jeg ikke stille dig et lidt personligt spørgsmål? Jo. Hvor kommer du egentlig fra? Jeg er fra Solrød. Ja, okay. Jeg mener, hvor kommer dine forældre fra? Nå, de er fra Smørum Nede. Okay, det vil så sige, at du har næsten boet her i Danmark hele dit liv? Ja, jeg er født i Danmark. Ja, jamen, så er du jo faktisk dansk. Ved du hvad? Det synes jeg bare er helt fint. Ved du hvad? Det er jo bare i orden. Det synes jeg, du skal vide. Det er helt i orden med mig. Tak. Jeg skal nå et tog. Og vi følger bare med. Jamen, vi er på vej til en casting på en ny tv-serie, så det bliver helt vildt spændende. Okay. Tror du så, du har en fair chance der i dag, eller? Så det håber jeg. Jeg har øvet mig rigtig meget, ikke? Og det er noget med pistoler, og jeg skal være helt vildt sej og sådan noget. Sådan nogen som ham, dem er der jo ikke nogen, der kan lide. Ved du hvad? De der racistiske udtalelser der, dem kan du sgu godt holde for dig selv. Racist? Jeg er da i hvert fald ikke racist. Jeg bryder mig ikke om racister og grønlændere. Altså, jeg ved ikke rigtig lige om... Hey, det det er måske... dig, mand. Det er sgu da ham. Nej, der blev du lige genkendt, var Abdallah. Kender du ham? Ja, det er Ali nede fra kiosken i Nørre Allé. Kiosken? Ja, Ja. der er jeg kommet så tit. Så jeg hedder Abdallah, og jeg har altså ikke nogen kiosk. Hvad snakker du om? Så er din far en kiosk, eller? Nej, altså... Undskyld, nu kan jeg huske det. Du kørte mig hjem i lørdags i din taxi. Hvornår sender I? Vi ses, Ali. Abdallah. Abdallah Abdallah. Rashid. Abdallah Rashid. Abdallah Rashid. Abdallah Rashid. Det er meget lige ud af landevejen. Abdallah Rashid. Du taler godt dansk. Tak. Hvad er det her? Men det, de er ved at optage en dokumentar om mig. Jeg håber, det er okay. Hej. Hej. Det er bare, de laver en dokumentar om mig. Hvad hedder du? Abdallah. Abdullah har ham i på listen. Nej, det er Abdallah. Så der er sket en fejl. Han er kommet til casting på hovedrollen. Kriminalbetjenten. Ja. Det var ikke lige, hvad jeg havde forestillet mig. Det var ikke det, jeg briefede dig på, jo. Altså, du har bedt om en fra Statens Teaterskole. Han er uddannet. Han har erfaring, som du bad om. Jamen, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Men hvad mener du? Jeg har øvet mig rigtig meget på det. Nej. Undskyld, vil det sige, at I ikke vil give manden en chance? Vi skal lige snakke det her igennem. Vi skal lige snakke det her. Vi skal lige så snart igennem. Kan du ikke Det er procedure. Det er jeg virkelig ked af. Men kom ind igen. Jo, tak. Kom bare med. Godt. Vi har ændret det hele lidt. Vi laver simpelthen Thomas Christensens makker om til en indvandrer. Jo, jeg kan det udenad. Du kan det udenad. Jeg kan manuskript udenad. Okay. Det synes vi skal gøre, fordi det er en rigtig god idé, og der vil jeg meget gerne give ham en chance. Værsgo! Det er politiet. Læg jer ned! Og forhold jer fuldstændig roligt. Alle sammen er arresteret. Hvad laver du? Læg dig ned! Læg dig ned, sagde jeg! Læg dig ned! Tak skal du have. Tak skal du have. 20 børn, du. Uboet på Nørrebro. Det er råt, ikke? Ja. Og nu er han altså inde i politikorpset, ikke? Og der skal vi altså mærke den der baggrund, den etniske baggrund, ikke? Det skal du have mere. Du er ikke helt med? Nej. Prøv med lidt accent. Pakistanske bandeord. Jeg taler ikke pakistansk. Tyrkisk. Så du må da gå noget tyrkisk. Nej, jeg taler heller ikke tyrkisk. Overhovedet ikke? Nej. Med arabisk. Nej, slet ikke. I kan da alle sammen arabisk. Prøv igen. Kom nu.
Værsgo. Ja, det er politiet. Læg dig ned i jorden. Og hænderne op i dig. Nu. Jeg myrder dig ordentligt, mand. Volden, jeg myrder dig ordentligt. Det er kraftedeme godt, det der. Det synes jeg er fedt. Det er fedt skuespil, mand. Voller, det var fedt. Det var fedt spillet det var. Det holder 100%, var. Det er godt, det der. Det er. Det synes jeg holder. Der har vi jo bare endnu et eksempel på rigtig god integration.